Skal vi sammen med vinke? Ja. Er det derovre? Hej. Happy Denmark. Du behøver ikke, jeg tror, jeg tager den der rumme. Okay. Så tænker jeg bare, at vi... Okay. Ja. Nå, men hej. Vi er videre Tallback & Bones, hvis man ikke lige er klar over det, når man ser det på vores Facebook-side. Vi har udgivet en EP i dag, Frederik. Det fejrer vi. Vi havde planer om den helt store release-koncert. Nu er den helt store release-koncert kvæg coronatiden blevet til en lille hyggestund på Frederiks altan. Så lige nu spiller vi for ingen mennesker, men det kan være, at det kommer. Det kan være, at de kommer frem på de andre altaner, mens vi spiller. Det kan være, at vi kan få det der barn derop til at græde. Ja, det kunne være. Men jeg synes, vi skal starte med... altså, det er jo en kæmpe optursdag, det her, ikke? Ja, det er det. Jeg har brugt rigtig lang tid på det her, og... Det har taget sin tid. Skal vi takke nogle mennesker? Synes, vi skal takke... Jeg vil gerne starte med at takke vores producer, Asger Møller. Verdens bedste Asger Møller. Han er en god mand. Tak, Asger. Ja, tak. Og så synes jeg også, vi skal takke Simon Luth, som også har været med til at producere pladen, ja. Og som har været med til at skrive flere numrene, og lagt en masse guitar på og alt det der ballade. Tak, Simon. Ja. Og skal jeg da glemme Nis Tyrrestrup, som har spillet bas. Verdens fedeste bassist. Og en utrolig dejlig menneske også. Tak, Nis. Ja. Skal vi lige takke nogle sangskriver, der ikke forstår, hvad vi siger? Nå ja, så... we're celebrating the release of our EP, so we want to thank some of our very beautiful friends from Nashville, Sam Brooker. Thank you, Sam. You've been a very big part of this, and who else? We want to thank Michael Logan. Michael Logan, thank you, Michael, for contributing to this this EP, and we shouldn't forget Isaac Hayden. No. Isaac too. You guys. Oh, jeg skal stoppe med at spille til. Yeah. Oh, okay. Yeah. So we want to thank all our American friends. For the contribution to this EP, yeah. And we're gonna play some songs, and now we'll start talking Danish again. Maybe I text the video. Yeah, maybe we'll put subtitles on. Så nu spiller vi lige. Nej, nu skal vi sige skål. Okay. Det er mest rocksnak, det man nogensinde har gjort det. Frederik, jeg plejer bare at sidde og drikke kaffe. Nu har vi en lille bourbon her, yeah. Og den vil vi gerne skåle og sige happy release day. Så kan vi sige, at vi satser stadig på at holde en release-fest på et eller andet tidspunkt. Ja, vi skal nok lave noget. Ja, det så bare bliver for os to. Så skål. Krass og satan, hva'? Og så vil vi gerne starte med at spille et nummer fra EP'en, som ikke har været ude som single endnu. Og det er nummer, vi har skrevet med Michael Logan, og det hedder No Good Way. Det kommer her. We were young and headstrong, we were so naive. We held on for so long, trying to believe. I don't know how we got here, why we let it disappear. So much I wish I could say, undo all my mistakes. Should I keep trying to explain, or should I just walk away? Sometimes there ain't no good way to say goodbye. Sometimes there ain't no good way to say goodbye. I don't know who I am without you and me. I need to find my way back to who I used to be. Everything is so unclear. Don't know where we go from here.
walk away. Sometimes there ain't no good way to say goodbye. Sometimes there ain't no good way to say goodbye. I could say that there's no one to blame. Should I keep trying to explain, or should I just walk away? There's so much I wish I could say, undo all my mistakes. Should I keep trying to explain, just walk away? Sometimes there ain't no good way to say goodbye. Sometimes there ain't no good way to say goodbye. There ain't no good way to say goodbye. Det var no good way. Måske en lille smule uvokset. Jeg tror, vi... Nå, vi fik lige en klapsal. Tak. Tak. det er også på sin plads. Det er også på sin plads. Jeg synes lige, vi skal huske at takke vores pladeselskabsmand, Kristian, ja, fra Soundchest Records, som også laver super fed musik under navnet Select Captain. Tak, Kristian. Det er det, Kristian har gjort, er jo kæmpe fedt. Playlister på Spotify og gang i den, og bare generelt et skønt menneske, der gør mange gode ting og har gjort meget godt allerede nu for EP. Vi skal også huske at takke Regitze. Vi skal lige huske Regitze også. Mange gange. Regitze er vores promoter. Regitze er fucking sej. Ja, hun er virkelig sej. Tak, Regitze. Tak. vi har fået spillet musik i radioen og alle gode ting, alle mulige gode ting. Det har været en rigtig god start. Jeg synes, vi skal spille nummer mere. Så vi kan være en lille smule mere koncentreret. Okay. Jeg tror, du tager lidt blødere plekser før, så vi kan tage den meget rigtig meget. Ja, det var fordi plekseret er hårdt. Det er nu, spiller vi, nu spiller vi vores første single. Spiller vi ikke vores anden single? Undskyld. Spiller vi vores anden single? Det er meget koncentreret her. Ja. Det skal ind, så hygger vi os. Vi hygger. Nu spiller vi vores anden single, som er skrevet med Sam Brooker. Og det nummer hedder Let Me. Sådan helt sådan hygge, stille og roligt. Across the room and I can hardly breathe. It's 3 a.m. on a Saturday night. This whole town is asleep. I can't take my eyes away from you. Girl, you're all I need. Is this real or is this just a dream? Don't have to say goodnight. Don't give me sad goodbyes. My hand will be alright. We've both been waiting too long. How could something so right be wrong? Don't tell me what to do. Just let me love you. Outside your door, you say you got to go.
wanna tell you how I feel. Just to pull you close, I can't hide my heart anymore. Who I have to know, is this real or is this just a dream? Don't have to say goodnight, don't give me sad goodbyes. Take my hand, we'll be alright. We've both been waiting too long. How could something so right be wrong? Don't tell me what to do. Just let me love you. Give me sad goodbye. Take my hand, we'll be alright. We've both been waiting too long. How could something so right be wrong? Don't tell me what to do. Asger er derude. Her i mandags, så spillede vi en huskoncert. Der er lykkedes, og det var en online koncert, men det endte med at blive en hus-online koncert, fordi der var publikummer, og det var ret fedt, der var publikum på. Nu er det bare gamer-gård, eller altan-koncert. Der var en dreng, der kom ud dernede før og kiggede på os. Han gik ind igen. Og så der har også stået en der nede og kigget bag ved døren også. Okay. Det er lidt hemmeligt. Det er meget hemmeligt. Hvad skal vi spille nu? Jamen, vi skal lige have en til. Jeg synes, vi skal spille det nummer, der hedder Don't Go. Så går jeg lige ind og henter en mundharmonika. Det kan man sådan klippe det ud, eller? Nej, det, vi lader det rulle. Det er en fuld oplevelse. Jeg starter den bare, ja. Her kommer Don't Go. Where are you now? Whatever happened to the dreams we had? Forever was more than we hoped for. If I could go back, maybe I'd try to tell you. You'd see that I was hoping all along to keep you in my arms. But you're so far away. Don't go, I need you to stay. It's gonna hurt so bad when you walk away. I know that nothing's gonna change. I'll be standing here alone without you once again. Please stay, don't go. Lay my head down, the thought of you comes crashing in like a wrecking ball. And I wonder why I let you leave me here with nothing at all. Maybe if I could show you, you'd see that I was hoping all along to keep you in my arms.
down, but you're so far away. Don't go, I need you to stay. It's gonna hurt so bad when you walk away. I know nothing's gonna change. I'll be standing here alone without you once again. Please stay, don't go. Så håber vi altså, at der er nogen af jer, der har lyst til, at vi kommer ud og spiller for jer. Ja. Det vil vi rigtig, rigtig, rigtig gerne. Vi vil gerne, nu må vi se, man ved aldrig med restriktioner og så videre, vi vil gerne spille huskoncerter, vi vil gerne spille havekoncerter, også vigtigt. Ja, have, meget vigtigt. Og så har vi, vi vil gerne spille i 1000 haver, hvis der er 1000, der vil ligge haver til. Ja. Vi vil også gerne, vi kan arrangere sådan nogle, eller vi har nogle ting på tegnebrættet med nogle ladvognskoncerter og sådan lidt boys ting, hvor vi kører rundt. Men indtil det er... Så hvis der er nogen, der har en ladvogn, så må de gerne skrive til os. Men hvis der er sådan nogen, der har lyst til, vi kommer og spiller i det haven hos dem. Også eller i gården. En stue, eller i gården. Skriv til os. Ja. Vi vil gerne. Vi vil gerne. Skide gerne. Ja. Sindssygt gerne. Vi vil sygt gerne spille det. Ja. Vi vil sygt gerne spille det. Vi vil rigtig gerne, rigtig gerne. Ja. Men var det ikke det? Jo. Ja. Ja, jeg er ikke sådan sindssygt god til bøben. Jeg er heller ikke vildt god til det. Jeg synes, det er meget lækkert. Skål. Tak, tak for nu, og vi ses derude. Det var meget hyggeligt at spille nogle flere numre herude. Ja, det går, vi skulle lave sådan nogle... Og der er en meter mellem os, ikke? Vi tager lige coronatesten, ikke? Ja, ja, præcis.